og velkommen til den her video. I dag der er vi i Hansepark, og så er vi på vej ind i rutsjebanen i Herne. Eller, jeg ved ikke om I udtaler det rigtigt, men ja. Skal vi se den? Ja, den er meget, meget vildt og flot. Der er nogle ord. Ja. Er du klar, Abbe? Ja. Kom, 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 kom. Der er den der klokke. Ja, det er rigtig fedt, der er ikke med en kø. Så de kan bare gå foran. Det er nu nøjere med, at de begynder at komme frem. Det er også alle de der ting, der er. Det er stærkt. Ja, meget. Hvad skal vi nu? Vi skal op i den her. Jeg ved ikke lige, hvad den hedder. Men det er lidt eller det samme som den der karren. Den er rigtig vild, den her også. Ja, den er også vild. Ja. Ja, det der, den spiller, det der musik, der står ved. Ja. Det ser lidt scary ud. Der er sådan en gyser ind det her. Ja, det tror jeg alle er. Ah. Vi må stadig ikke filme mig. Vil du filme mig? Nej, altså imens vi kører. Ah. Men sådan at I har fundet sådan en hel dåse der, ikke også? Ja. Det kan I gå og tage med. Hvad siger du til det? Skal du prøve det? Nej. På ingen måde. Tak fordi I så med på den her video alle sammen. Vi er på vej hjem. Rikke lidt pips i mark, så det var sgu sjovt i dag.